Hvad er det, vi skal nu? Okay. Flygter vi? Jeg vil faktisk vide, at jeg altid stank i går. Men altså ikke det dans, eller bare generelt? Generelt. Hej alle sammen, og velkommen til min video. Astrid sidder her, fordi at Astrid skal jeg bruge til videoen. Og I ved sikkert godt, hvad videoen er, fordi jeg ligesom trykket ind på videoen. Mm. Men til jer, der ikke lige havde tid til at læse det af en eller anden årsag, så kan jeg da godt forklare jer, at vi bytter tøj i 3 dage. Sidder du sådan her? Jeg tænkte, at der var noget rundt. Det er jo mobning. Nej. Nå, okay, jeg vil fortælle lidt om, jeg skulle til at sige historien. Nej, du kom jo på den her idé for lang tid siden. Ja, jeg har lavet den med Felicia før, og faktisk har jeg også lavet den, dengang jeg havde lavet noget beautystof, der lavede den også med Sofia, hvor hun lavede tøj nu. Gud, det kan jeg sgu da godt huske. Den var fucking god. I dag, der kan man jo sige, at i andre videoer, der har der altid været sådan meget forskel. I hvert fald i forhold til, at den ene måske havde en stil i den her ende af skalaen, og den anden havde den her ende. Så jeg har altid været lidt ude på et tidsspor, og aldrig rigtig været helt comfortable med videoen som sådan. Men den her gang, der tror jeg, at vi kommer til at opleve noget andet, fordi at, ikke fordi vi har samme stil, for vi er alligevel lidt forskellige, men det ligger alligevel i samme område. Jeg tror, du får det sværere, end jeg gør. Det tror jeg også. Altså, grunden til, at vores stil måske minder lidt om hinanden, er fordi, at vi forelsker os i de samme items. Det er rigtigt. Men vi styler dem bare på forskellige måder. Og det var nemlig der, hvor at ideen til det her, nu skal jeg sige nye koncept, som om jeg er totalt revolutionary, og der er aldrig nogensinde nogen, der har gjort det før. Men ideen ligger i, at den her gang, der får vi kun sådan basestykkerne, og så er det vores job at style som os selv. Så vi får lov til at udfolde vores kreativitet på en anden måde. Juliefisere. Og jeg skal Astrid. Hvorfor lyder det bare dirty, når det er dit navn? Mit navn er Jord. Så sådan der, alt er det kælenavn, jeg ved. Altså, Hvad er det kælenavn? Strid. Oh my god, kan det strid? Nej. Det var faktisk, fordi mit hår altså strittede, da jeg var yngre, så hedder jeg strid. Stridden, strid i strut. Det er ikke det, jeg tænker på, når du siger strid. Lad os fortsætte en video. Nå, jeg har valgt nogle outfits til dig. Ja, må jeg se, hvad du har valgt. Jeg vidste jo, at Julie, hun skal til fest. Ja. Yeah. Jeg har også så mange venner. Jeg skulle have været med, for fanden. Are you ready for this? Ja, men jeg kan se, det er blot. Altså, du kan jo se det. Så sådan, det er så lullet. Det er jo festtøj i min øjne. Men for mig ville det da være festtøj, til, hvis jeg skulle til et bryllup eller til gala. Er det rigtigt? Jeg vil tænke alt for meget over sådan, kan man se min røv nu? Ja, men det er jo bare ærgerligt for dig. Tak for det. On top. Matchende top. Ja. Og det er fra Unive, det danske mærke der, der ligesom syr i sådan noget økologisk kaløj. Lige fingeren. Spirit fingers. Og jeg har haft stylet det med sandaler, hvor han sokker i sandalerne. Ja, og en blazer. Ja. Men jeg tror, hvis jeg skulle til fest, ville jeg nok tage nogle, hvad hedder det, knæhøje, lårhøje støvler på. Så held og lykke. Tak. Næste outfit er jo, altså, det er bare så... Hvad sidder du og rører dig så? Fordi det er den trøje, du skal på. Du skal simpelthen have den her på. Den er ny, og jeg har forelsket mig inde på 0,dut. Er det sådan en genbrugs? Ja. Jeg hader dig. Hvorfor? Fordi den er flot. Ja, ikke? Og du skal have den på med nogle lidt oversize Envy-bukser. Dem har jeg et eller andet sted. Jeg ved ikke, hvor. Ja. Og jeg så er jo op til egen fortolkning, hvad du gør, men du kan jo også godt have den åben. Tredje outfit er måske mit yndlings, fordi du skal have en af mine yndlingsitems på lige pt. Det er en strikvest, og så skal du have en t-shirt indenunder. Gerne en, der har sådan lidt lange ærmer faktisk, sådan lidt lange t-shirt ærmer. Og fordi Julia og jeg ikke bruger samme størrelse i jeans, men vi har samme par, så skal du have de der sorte, vige jeans fra Monkey. Mm. Jeg vidste jo godt, du ville give mig den der, så jeg inde i mit hoved har allerede tænkt mig at fuck det helt op. Ja, men det glæder mig sygt meget til at se. Jeg er blevet sygt fan af strikveste. Ja, det kan jeg også noget til dig, men jeg føler også lidt, det er meget blevet din ting. Så det er igen det, der er farligt, fordi jeg vil ikke tage dine outfits og gøre dem, som du gør dem. Så jeg tænker, nu skal vi fuck det op. Og så må vi se, om det kommer til at se godt ud, eller om jeg kommer til at ligne spade. Det går vi ikke skal blive til alt, hvad jeg har at sige i den her video. Og så ses vi da bare om 3 dage, efter jeg har... Efter du har fucket mine outfits op. Efter jeg har ødelagt det tøj. Ja. Hello, velkommen til dag 1 af det her eksperiment. Så jeg skal til fødselsdag hos Sofia og fokusere på mit ansigt. Thank you so much. Det er rigtig koldt derude, og hvis I husker, hvad vi lige har siddet og set, så har Astrid givet mig en nederdel og en lille crop top. Så jeg tror, problematikken for mig i aften bliver mere, om jeg kan sådan holde ud, end om det kommer til at blive nice. For jeg tror faktisk, at det her outfit godt kan blive lidt cool. For mig er det en af de outfits, som jeg synes er virkelig nice på hende, men som jeg bare simpelthen ikke kan se på mig selv.
Jamen, jeg ved det ikke. Kan jeg det med, at I har en vildt fed idé oppe i hovedet, og det bare ikke rigtig gider at virke? Det er sådan, jeg har det lige nu. Jeg ved ikke, hvad jeg havde tænkt mig med det her. Jeg troede inde i mit hoved, det var nice at proppe en skjorte ind under, bare for at gøre lidt mere sådan maskulint. Men nu... ja. Næste! Let's face it, det er et sæt. Jeg kan ikke dele sættet op, det vil ikke være nice. Jeg kan prøve at tage noget ind under, men det ser bare dumt ud. Jeg tror bare, vi går en sikker, klassisk vej. Jeg prøver at være opfindsom og nice og sådan noget, men det er ikke lige mig i dag. Så vi får den sådan her klassisk, det er også meget godt, det kan lidt noget. Vi har Astros Onova sæt indenunder. Yes, yes. Jeg bliver lidt cowgirl med de her sko fra, ja, I må så undskylde, jeg roder lidt, men Life. De her sko er fra Bershka, som er bare sådan nogle høje cowboystøvler. Og så en jakke, der er fra Slice Banana Shop. En vintage, bare grå blazer med min zebra-taske fra Daniel Silf. Så tror jeg, jeg laver mit hår lidt slick. Lidt cool. Jeg har også begyndt at gøre noget nyt. Sådan prøve lidt blush op i mine øjne, sådan, så blushen sidder højere på kinderne. Lidt sådan Chinese style. Jeg synes ikke, det er ret cool. Fjern, når man ikke har noget mascara eller eyeliner på, så synes jeg, det er meget nice. This is my look. Men ret stolt af mig selv. Hvad synes du, Astrid? Jeg synes selv, jeg har gjort et ret godt stykke arbejde. Det er i hvert fald noget helt andet end... okay, noget helt andet, når jeg basically har det samme på, som du havde på, da du havde det på. Som du havde på, da du havde det på. Wow, det lød mærkeligt. Men peace out. Vi ses til fødselsdagen. Jeg havde et job, og det var at fortælle jer, hvad jeg havde på. Og det kunne jeg gøre ordentligt. Så folk inden I begyndte at skrive. Jeg ændrede jakken. Det er stadigvæk for Slice Banana Shop, stadigvæk vintage. Og bæltet er for... Asus, men jeg endte med at tage det af, så det er faktisk fuldstændig ligegyldigt. Julie out. Så har jeg lige skiftet, fordi det var ret koldt, og det er outfit på udenfor. Så nu vil jeg lige gå ud og sige hej til dem og se, hvad de synes om mit outfit. Åh, I kan overhovedet ikke se skoene. Outfit. Hej venner. Der er kamera her. Hej. Julie. Hvad synes du om mit outfit til 4K? Lover du også? Nej, det er fordi, jeg har Astros tøj på i 3 dage. Jeg kan godt lide kjolen. Og modsatte. Jeg kan bare se, hvordan du er. Okay, matchy matchy. Tillykke med fødselsdag. Jeg ved godt, det er overhovedet ikke, at det videoen handler om, men jeg synes bare, jeg lige skal se, hvor dygtig Sofia er. Altså, det er mig, der har dækket bordet, men pigerne har måske stået lidt mere på maden, ikke? Fordi du kan ikke lade mad. Ja, nej, tydeligvis. Og 7 mennesker. Nancy, hvor godt ser jeg ud i dag? For 1-10. Ja. Du ser godt ud. Astrid, hun har haft det på til Fashion Week. Det har jeg nemlig set. Men hun ser ret godt ud i det, men du ser også godt ud i det. Hello darkness, my old friend. Jeg skal lige hurtigt have en tur vin. Er det virkelig så intenst at åbne min gave, hva'? Ikke fuck den op, Sofia. Nej. flere planter. Ej, hvor flot. Det er fint. Ej, hvor sejt. Ej, den er fed. Tequila. Hvad tænker du, Vilhelm? Jeg tænker, hvad fanden? Jeg tænker westernfilmer og så sengetid. Og sengetid. Jeg er kommet hjem og har puttet en trøje på. Guys, jeg er så irriterende i det her klip. Altså sådan, jeg virkelig prøver at være ædru. Men det er jeg bare ikke. Så I'm sorry. Overalt set, så var det faktisk en god dag. Jeg er bare ikke fan af nederdel. Og det bliver jeg aldrig. Så har jeg fundet ud af, at nederdel er bare ikke min stærke side. Og jeg føler mig altid meget nøgen. Og det gjorde jeg også godt i dag. Jeg kan ikke. Ja, altså folk sagde, det var nice, og jeg synes også selv, det var nice. Mm. Det ved jeg ikke, jeg føler mig ikke rigtig som mig selv. Og det tror jeg er en meget vigtig del af det her med, at jeg føler sig selvsikker i det tøj, man er på, det er, at man ligesom kan se sig selv i det. Så det, der sker her, det er meget normalt, når Julie indtager alkohol, der hun er gået fra kategorien fester, har det sjovt, er lidt aggressiv, til lige pludselig at blive sidder derhjemme alene med en flaske vin og filosoferer over livet drunk. Men ja, jeg er i hvert fald kommet hjem klokken 4. Hvad klokken? Det var en fuld afskeds hej fra mig for min første dag. Guys, krise. Så jeg er meget, meget, meget grim.
Jeg har lige været i bad og har fundet ud af, at jeg har selvfølgelig overset, at min aftale, som jeg troede først var om en time, er nu. Så jeg skal nu at skifte tøj rigtig, rigtig hurtigt, og jeg skal give mit eget på, hvilket vil sige, at det gør det endnu mere fucked, og jeg skal nå at ikke se sådan her ud i mit ansigt. Så vi skal nå rigtig mange ting på 10 minutter. Ja, hvor vi er glade. Så først og fremmest, så kan jeg da lige sørge for, at jeg ikke ligner en spade. Så let's put some makeup on this bitch. Ah, men den er jo helt galt her. Altså, jeg stresser. Fuck mig. Går lige så ringer hun, så er sådan, ja, jeg er på vej. Okay, her står jeg i alt mit rod. Men jeg tror, jeg har fundet ud af, hvad jeg gerne vil gøre. Astrid, hun har givet mig den her trøje og de her bukser. Men jeg tænkte, det kunne være meget nice at have den åben nu, når den har korte ærmer, så man kan se min bodystocking indenunder. Det er faktisk en hel dragt, men vi skal have det varmt i dag. Men jeg tænkte, det er ret nice det her. Jeg ved ikke helt, om jeg vil have den lukket nu, eller om jeg vil have den åben. Det ved jeg ikke. Det kommer lige an på, hvad jeg føler for. Jeg skal lave mit hår, og så skal jeg løbe ud af døren. Og det var nu. Okay, vi er på vej. Det er anden dag, og jeg sejler allerede fucking meget. Okay, så kan jeg da lige fortælle jer, at jeg er lidt stolt af min kreation her. Det er jo et Nike-haløjse herinde under, så det er også en Nike-bluse her. Det vidste jeg ikke. Det er faktisk noget, der er kommet i tanke om nu. Nogle gange så skal man være i tidspres for, at man laver de helt store guldklumper. Det her, hvor man nogle gange vil ønske, at jeg tænkte, før jeg talte. Så jeg er faktisk ret vild med det her outfit. Jeg synes, det kan noget. Jeg har smidt min Prada-taske på. Og så hernede, hvis I kan se det, så har jeg min basketsko på. Jeg skal få Asos. Så jeg føler mig sådan lidt sporty, lidt sådan casual, hipster københavner-type. Selvom jeg bare skal til køle lige nu og drikke kaffe med min veninde, som jeg allerede er en halv time for sent til, så jeg er virkelig sorry. Hvad siger du? Er jeg nice i dag? Du er så nice. Kan du se, at det ikke er mit tøj? Nej, det er stadig meget dig. Altså sådan, det er noget andet. Det er lidt anden stil. Der er lidt mere sådan, jeg bliver mere hip her. Ja, helt vildt. Men det klæder dig, og det sidder skide godt på dig. Du kører din nye stil, og du, altså sådan, men du varierer også meget din stil. Ja. Og så selvom du har det der på nu, så det er ikke sådan, hvor man tænker, det ser det ikke Julie Hermann. Så velkommen tilbage til mit rodet værelse. For mig, der er min hverdag slut. Kan man sige det? Jeg er i hvert fald ikke mere at lave sådan i dag. Okay, shit, hvorfor er jeg rød på halsen? Hvad sker der? Ja, jeg har skiftet tøj, og det er fordi, at jeg er færdig med at lave min hverdagsting, og nu skal jeg til dans. Og jeg tænkte, jeg bliver lidt nødt til at på en eller anden måde style det her, så jeg skal bruge det til dans, fordi jeg skal have det på hele dagen. Så nu skal I se, hvad jeg har gjort, fordi at, jeg er jo heldig, at Astrid, hun er så stor tilhænger af træningstøj, fordi det her det er jo sådan en træningsdebut. Okay, jeg er i gang med at rydde op i mit skab, så det er derfor, det ser sådan der ud. Don't judge me. Vi har alle sammen den ene stol. Den ene stol, hvor alt tøjet ender, okay? Så det gider jeg ikke have mere at pisse om. Det jeg har gjort her, det er, at jeg har kastet, fordi jeg prøver at være hip-hop as fuck, så har jeg kastet en bandana på. Jeg synes, det er ret nice. Så jeg bare kaster sådan en helt normal wife beater indenunder. Med den her udenpå, som egentlig er Astrid's. Og så tænker jeg, at jeg vil prøve at beholde bukserne på, men sådan, jeg vil ikke revne dem. Så jeg tænker, at jeg skifter bare til mine normale træningsbukser. Hvis det ikke er hip-hop vibes i aften til dans, så dør jeg, fordi at look at me. Hej, og så skal lige have igen hvad? Hvad synes du, jeg er nice i dag? Hej Sofie. Jeg synes, du ser rigtig nice ud. Du ligner... Ej, jeg ved ikke. Jeg føler mig bare som om, at altså, folk kiggede på mig, som om jeg var med en bande, da jeg kom gående, fordi jeg havde den her bandana på. Men det kan godt være, jeg er det. Who knows? Although I keep on searching still. Ny dag, nyt outfit. Dig ser det virkelig ikke godt lige nu. Jeg ved ikke, it's not my day today. Så jeg føler mig faktisk ikke særlig lækker lige nu. Når jeg ikke føler mig pæn eller sådan, du ved, i moodet, så er det rigtig svært for mig at style. Fordi så bliver jeg bare hurtigt sådan, alt er bare grimt, jeg er bare grim, og min stil er grim. Så held og lykke med at finde ud af, hvordan jeg skal style Astrid's outfit i dag. Yay! Okay, makeup i fjeset. Klar til at snakke til jer igen, fordi nu kan jeg klare at kigge på mig selv i linsen. Det er stadig ikke helt godt, det er hårdt, og så man ikke, hvordan jeg redder. But it's so fine. I'm fine. Så det tøj, jeg har fået af Astrid til det sidste outfit, det er hendes vest. Den er rigtig morfar vest. Og så fået en t-shirt, jeg skal indenunder. Men, altså vi må godt fuck det lidt op. Jeg var sådan lidt, jeg kan godt lide veste, jeg kan godt lide ideen om den, jeg har bare aldrig rigtig kunne style dem ordentligt. Men nu har jeg set det her billede. Det er et eksperiment, jeg ved ikke engang selv, om det kommer til at se godt ud. Jeg følger en, der hedder Fanny X Strand. Tror jeg det er sådan, man siger. Så i det her billede, der har hun sådan taget sin morfar vest uden på en højhalset beige. Og så med nogle fede bukser. Hun har så også et bælte på. Det finder jeg lige ud af, om jeg har tænkt mig at gøre. Men den her er jo i grå, den anden, som hende på billedet havde, var sådan lidt mere beige. Spørgsmålet er, om jeg skal have en hvid turtleneck indenunder. Men det er også begrænset for, hvor mange jeg har. Fordi jeg er ikke sådan trøje turtleneck-pigen. Jeg vil rigtig gerne være det, men jeg er simpelthen for dårlig til at købe dem. Så jeg prøver lige noget på, ser hvad der fungerer. Prøver at lave lidt af det, jeg lige har vist jer. Og hvis det ikke fungerer, så græder jeg, fordi der er ikke nogen andre idéer.
første forsøg, og jeg ved ikke helt, om jeg køber det. Jeg kan meget godt lide de her bukser til. Det er sådan nogle for weekday. De har sådan noget slangeskin på et eller andet sådan mønster her, som jeg synes er ret cool. Sådan læderagtige. Føler mig lidt som sådan en blanding mellem Rush og Chandler for Friends. Kan vi lide det her? Kan vi ikke? Jeg forstår det ikke helt. Jeg tror, jeg er blevet enig med mig selv om, at jeg går med det her. Så det bliver bedstefarskjorten ude på bedstefartrøjen. Så er den her blå taske på, fordi jeg tænker, at den blå farve passer egentlig ret godt til det, den har gang i her på den toppen. Så skal vi lige have et billede af mine syge sneaks. Det ved jeg ikke, de kan give mig sådan total Kawasaki-vibes på den fedeste måde. Yes. Okay, fordi jeg er en ubeslutsom bitch, så har jeg skiftet sko igen. Så jeg ender med at gå med sådan nogle, I kan se dem, når jeg kommer indenfor. Men det er sådan nogle pæne sko, som jeg allerede er gået med, fordi at jeg ikke har gået med dem. Lige nu skal jeg hen og allerede negle. Næsten fremme. Jeg vil skulle sige, at den her trøje har holdt mig varm. Jeg har ikke engang brugt min jakke en eneste gang. Men til gengæld kigger folk også fucking mærkeligt på mig, fordi jeg sådan, det er faktisk minus milliard grader, og jeg retter rundt uden jakke på. Hvorfor er jeg rødere end rød i hovedet på grund af det her lysene? Okay, men jeg er næsten fremme og skal have lavet negler. Negle. Jeg er helt ude at skyde lige nu. Jeg forstår simpelthen ikke, hvorfor jeg kan tale. Jeg er for sent på den. Hvorfor føler jeg alle de her ting, jeg har lavet den her uge, har jeg været for sent på til? Det er jeg så ked af. Det er ikke sådan, jeg er normalt. Eller det er lidt basically sådan, jeg er normalt, men altså. Jeg ved ikke, hvorfor jeg filmer nu, fordi det er min dårlige hånd, det her. Det er virkelig på at være der fokusere. Vi kører armigrøn. Okay, professional lys, så skal der lige have dem igennem her. Det er armigrøn med mat, og vi er glade for dem. Jeg sidder på toilet. Jeg er til dans. Jeg skal skifte tøj nu, så det er jo inde på dagen. Det har været ordnet en god tre dage. Jeg vil sige, den eneste, der synes, det var svært, det var fandme festen. Men ellers synes jeg faktisk, at jeg har fået nogle ret fede outfits. Nu må jeg høre, hvad Astrid tænker. Jeg glæder mig til at se, hvor hun har gjort mit tøj. Så det. Keep on searching still. Ja. Ej, er jeg så fed? Hvad er det? Så Astrid, du er jo sikkert ved at sprænges af excitement over, hvordan jeg har stylet dit tøj. Du sidder og tænker, at det her, det er mit livs største øjeblik. Ja. Jamen jeg, jeg kan ikke leve uden det her moment. Det er rigtigt, jeg tænker nok. Det første, det er jo mit festoutfit. Jeg kunne godt lide outcome'et, det jeg kom ud med. Men det var ikke just fordi, at jeg følte mig mega comfortable. Nej. Jeg kan ikke lige komme over det, så det er ikke just fordi. Det siger jeg altså tit. Jeg ved ikke, at det lyder mig så. Jeg er klar igen. Jeg havde det ikke rigtig godt i det her outfit. Fordi jeg gik hele aften, for først var det koldt, så tak for lort. Altså, du skulle da bare have taget en bukser indenunder. Det kan man godt. Jeg endte med at tage høje støvler på, en blazer, men jeg frøs stadig i helvede til. Yeah. Så jeg allerførst så prøvede jeg sådan at overveje, hvordan jeg kunne gøre det lidt anderledes. Så jeg startede med at prøve at tage en skjorte indenunder. Det var ikke så købt. Wow. Der blev jeg hurtigt enig med mig selv om, at jeg lignede en spade. Ja. Ikke fan. Nej. Nej. Det kunne godt være, at du tænkte sådan, wow, missed opportunity, men ja. Så jeg endte altså med, inden jeg gik, at se således ud. Jeg tog min elskede zebra-taske på, jeg tog blazeren på, og så tog jeg mine høje støvler. Ja, okay, det er meget mig. Jeg vil sige, det var basically sådan, som du startede den sidste, udover i stedet for sokker sandaler, så var det de høje sko. Jeg prøvede med et bælte rundt om blazeren, men så følte jeg også, at jeg gemte for meget tøjet, til det var fair. Det var kun en ubehagelig aften, fordi at jeg var ikke lige nede i. Ja, og fordi det var koldt. Anden dag, det var jo nok det outfit, jeg glæder mig allermest til. Ligesom du viste mig, så vidste jeg 100% hvordan jeg ville style den. Og jeg endte med at tage min heldragt indenunder den med jakken, og den var åben. Og så har jeg jo en lille treat til dig, fordi jeg skal til dans om aftenen. Ja. Og jeg synes jo, det er den fedeste trøje nogensinde. Ja. Og jeg fik her mange sådan 00'er hiphop vibes ud af den her trøje. Ja. Så jeg har et ekstra outfit til dig. Er du klar til hiphop og Julie med fucking bandana, hoops, og så nogle kæmpe joggingbukser, der sad lavt nede? Jeg skulle lige til at sige, at lavtallige bukser. Ja, yeah, ja. Yeah. Please don't bring that back. Ej, jeg er så vild med den trend. Det skal tilbage, og det skal tilbage nu. Nej, Julie, nej. Jeg kan ikke lavtallige bukser. Altså, i min verden, så om en måneds tid, så har vi alle sammen lavtallige bukser. Ej. Nej. N-E-J. Nej. Jeg tror, at jeg vil gerne have set dig, for jeg tænkte nok, du ville style den der Nike-trøje åben, men jeg vil gerne have set dig style den lukket. Okay, jeg vil give dig det her, og det er det her, du får. Okay. Jeg kunne godt forestille mig, at det ser fucking nice ud, når man danser. Det gjorde det også. Sidste outfit. Okay, det her, det er virkelig et sats. Jeg så din fucking story, hvor du havde en højhalset strik indenunder. Din lille snø. Du gav mig nærmest hele outfit. Du sagde, hvilke bukser og t-shirt indenunder, hvad jeg skulle gøre. Men så igen havde jeg kommet til at ligne en dårlig version af dig. Så i stedet for at spille den safe, så har jeg jo lavet et outfit, som jeg ikke stadigvæk ved, om jeg kan lide eller ej. Men jeg tog ikke dine bukser på, men jeg tog i hvert fald læderbukser på. Så tog jeg vesten,
højhalset indenunder. Og så kørte jeg ordentligt meget Chandler Rush har et love child, og hun tager sådan ned. Altså, jeg er fucking nede med det. Ej, hvor er jeg glad! Jeg var sådan, lige om så siger du bare sådan, jo, det er jeg, så skuffet. Nej, jeg synes, det er fucking fedt. Men skuffet over, du ikke tog bukserne på. Men læderbukser. Men det er ikke det, du blev penge. Men læderbukser. Det er ikke det, du blev penge. Okay. Nå, men det var så alle mine tre outfits. Mm. Skal vi lave sådan en fra 1 til 10? Og lad være med at hive mig ned, fordi du ikke kan lide lavtallet bukser, din hater. En bonusoutfit er ude i mine øjne. Det eksisterer ikke. Det var stadig det fedeste. Nej. Jeg vil sgu gerne give dig en... Jeg vil gerne prøve at gøre det dramatisk, jo. Det er virkelig hårdt, det er ikke noget, du gør. En 7 eller 8. Ej, okay. Jeg er sådan lidt ude i en 8 på grund af det sidste outfit. Fordi jeg er så klog. Ja. Jeg vil faktisk sige, at jeg havde det sgu svært med den her challenge, jeg havde regnet med. Underbevidst, så har jeg også stylet mange ting, som du vil style dem. Mm. Fordi jeg ser items, som er dine, og så tænker jeg automatisk, Astrid. Det er det første, der hopper ind i mit hoved, og så er det svært, når man først har fået en idé ind i hovedet, så kan man ikke slippe den idé. Nej, det er klart. Jo, men jeg gad faktisk også godt lave en par 2, fordi jeg har nogle idéer til, hvad jeg også godt gad at kaste ud i agtigt. Så, Astrid Ærø Olsen. Ej, det var ikke god. Du er jo gæst på kanalen i dag. Mm. Så nu er det tid til, at du skal vælge et billede fra mit hashtag, Julie Hermann Sejr. Ja. Ej, du er bare virkelig hurtig allerede. Jeg har fundet et outfit her, jeg er sygt fan af. Det er den her pige, Atien. Jeg kan ikke hjælpe dig med det der, for jeg plejer altid at sige forkert. Hun er iklædt sådan en rød, prikket top med en skjorte indenunder. Og det synes jeg er meget fedt, og har parret det med et mønstret bælte. Det er meget sådan tre forskellige print, der overhovedet ikke vil gå sammen, men går sammen. Ja, det er det. Det er fucking sådan, det. Hvorfor virker det? Jeg forstår det ikke, men det gør det. Jeg har noget i øjet. Skal jeg bare skynde mig at sige farvel, hvis du dør over hjørnet? Ja. Okay, tak fordi I så med. Hvis I gerne vil se en toer af mig og Astrid, der prøver at udfordre hinanden lidt mere med nogle nye ting, så giv den her video et like. Skriv en kommentar, det kunne være ikke nice. Og så husk, at du siger det lige for mig, fordi du er gæst. Så husk at hvad? Jeg siger altid én ting til sidst. Jo, men jeg kan ikke huske, hvad du siger. Husk at like, og den der kommentar, oh my god. Skal jeg seriøst? Jo!